Martin, prøv lige at høre det her gode musik, jeg har lavet. Er det ikke bare en rigtig fed melodi? Synes du ikke, den er rigtig god, Martin, hva? Synes du ikke? Men lad mig lige høre det, Mathias. Jeg har da garanteret været skide dygtig begge to. Den her sang, jeg har lavet sammen med Mathias, den er bare simpelthen så god, Martin. Ja, prøv at høre den en gang. Vi er meget stolte over det, vi har lavet. Jo, men jeg lytter dig til den, Kim. Sæt det i gang. Lad mig høre, hvad I har lavet. Det er jo det værste lort, jeg nogensinde har hørt. Det er så ringe, som man skulle tro. Det var 2 5-årige børn, der havde lavet det. Døve børn. Kom her med jer. Nu skal I kraftedeme få ordentlig musik. Så kan I kraftedeme lære det, mand.